Hej og velkommen til en addition mere til at konvertere et FS19 mod til et FS22 mod. Der er nogle fejl, som jeg ikke har haft med i min første video omkring konvertering, så jeg har lige samlet lidt sammen. Der er tre ting her i som tre fejl, kan man sige, som jeg lige vil hurtigt vise. Det bliver en ganske kort video, men konvertering 2.0 eller ekstra video eller whatever. Og den første, det er den her missing collision mask 21 bits. Please add this bit to component non-node front axle. Ja, okay. Så skal vi have åbnet vores traktor i GE. Og den har vi her. Og så ævler den noget om frontaksel her. Collision. Bum, bum, bum. Så er det så spørgsmål, hvorfor en af dem er det? Eller den er det sgu nok den der. Det er det nemlig. Den skriver jeg sådan set frontaksel. Det er mig, der lige fjoller lidt. Front underscore axel. Så det er det eksakte navn, vi går efter, og det er den der. Og så ind under den, der hedder Rigid Body. Der kan I så se hernede, eller man kan trykke her, Transform, Rigid Body Shape og Visibility Conditions. Rigid Body, Collision Mask, den står til ja, 2002. Så bare lige for at se, vi prøver lige at trykke på den her op i stedet for. Den står på noget andet. Så hvis vi nu lige trykker på de tre dots der, så kommer den her frem, Collision Mask, så kan vi se, hvorfor nogen der er markeret. Der er en, der hedder 21, der er markeret. 13, 6 og 1. Okay. Prøv lige at trykke på den her så. Så gør vi det samme. Tryk på de tre prikker der. 21, 13, så var 6 og 1. Og så står der 20, 20, 42. Vi prøver at trykke OK. Og så tager jeg lige den anden igen. 20, 20, 42. Tryk lige igen. 21, 13, 6, 1. Så I kan altid tjekke et, altså check op i forhold til noget andet, der er inde i det mod der. Hvorfor den lige laver det nummer her med frontakslen, det ved jeg faktisk ikke rigtigt. Det har jeg ikke rigtig fundet ud af. Men jeg prøver lige at prøve at trykke på gennem, og så hiver jeg lige den her over til siden. Og så går jeg lige ind og den, eller ud af traktoren og ind i den igen. Og så forsvandt den, så faktisk. Kan I se? Jeg tror jeg nok, den skal lige se en gang. Vi prøver lige at tage en anden. Sådan der, og så tilbage igen. Nej, det gjorde den faktisk ikke. Det gjorde den ikke. Skal jeg virkelig ud og loade? Det kan godt være, jeg skal det. At vi skal helt ud, for at den loader den ordentligt. Vi kan selvfølgelig også bare prøve at gøre os en gang. Jeg tror lige på den der og den der. Og så prøver vi bare. Nej, men vi prøver lige at hoppe ud og spille en gang, for det kan godt være, at den skal have lov til at load det igen. Det tager ikke mange sekunder. Men sådan er det lidt efterhånden. Nå, nu skal den lige drille lidt her. Nå. Sådan, vi prøver igen der. Det kan godt drille rigtig meget sådan noget her. Men en ting man altid kan gøre, det er at sammenligne med noget andet. Det kan man næsten gøre ved alt. Nu er der også nogen, der har spurgt med hensyn til, at der er nogle af de der traktorer, hvor den brokker sig over med lygterne. Og det er fordi, det er nogle lygter fra FS19, den egentlig direkte henter, ligesom jeg har vist i videoen med, hvordan man sætter lygter på. Enten så skal man gå ind og finde de lygter i 22, eller også så skal man kopiere dem fra 19'eren og over i moddet, og så henvise til teksturer og så videre, og så den vej rundt få dem sat på. Vi prøver lige igen her, og så ser vi lige, hvad den siger. Nu forsvandt den, kan I se. Nu er den ikke der mere.
Så tager vi simpelthen den næste. I3D files offers three objects, but two components has been loaded. Så hiver jeg lige den over igen. Og så gør jeg lige det her. Jeg kollapser lige alt det her. Så kan I se, at mit kamera det ligger uden for de to. Den har to komponenter og et kamera. Men kameraet, det kan også være, at I har haft en, skal man sige, create light. Så ligger den der, og så prøver lige igen. Og så går jeg herover igen. Den retter det godt nok ikke til ekstra, men det kan være, fordi vi skal lukke det igen, det ved jeg ikke. Men har I nogle objekter liggende udenfor her? Det må I ikke. Så kommer den fejl, så jeg sletter den der. Og så tager jeg mit kamera, stiller mig på det, og trykker på Ctrl X, og så trykker jeg på Fent, og så trykker jeg på Ctrl V. Så ligger det ind i den folder der. Så trykker jeg igen. Jo, den der derovre. Går tilbage igen. Og går ind og siger min traktor her, ser hvad der sker. Så forsvandt den fejl også. Så mangler vi dem her. Og det har faktisk rigtig givet mig hovedpine lige der. Den næste fejl. Double usage of attacher joint index 4. Vehicle connection hose, tool connection hose. 0, 1, 2, 3 og 4. Det vil sige, der er 5 fejl. Vi skal ikke bruge GE længere, så den lukker jeg bare ned herover. Så skal jeg faktisk her, der skal jeg have fat i min XML-fil. Og den trækker jeg lige over nu. Og så her. Så får vi der, samtidig med at vi lige kan se lidt, så gør vi lige lidt større. Så skal jeg finde noget, der hedder Tool Connection Hose. Søg. Og så skriver jeg bare Tool Connection. Tool. Og connector, ikke connection. Så skal jeg også lige huske at skrive rigtigt. Sådan der, så kom der noget. Fjerner vi lige den der. Og så står der her, dobbelt usage, det vil sige, der er er index 4. Okay, så kigger på den her, så kan I se, start target og end target. Så står der 4 heroppe, og der står sørme også 4 dernede. Og det er lige præcis det, der er galt. Du må ikke bruge det samme tal i de to linjer her, det skal være forskelligt. Hvordan det præcis skal stå, det ved jeg faktisk ikke. Men min logik, den siger bare, jamen, okay, vi siger 4, 5, 1, 2, 3. Og der er 5 fejl, og så ser vi så en her, en der, en der, og en der, og en der. Det er 5. Så sætter vi den her til 2. Og den der ned til 2. Den der til 2. Den der til 2. Og den sidste til 2. Gem. Herover. Og så kommer det store. Så kommer der så ingen fejl. Den har bare ikke fået loadet det der med, at jeg har fjernet det kamera der. Men den er ingen fejl her. Prøv lige at gå ind i noget andet. Den kommer stadigvæk med den der, men det er fordi, vi skal lige ud af spillet og ind igen. Og så kan vi jo selvfølgelig lige teste, fordi jeg ved jo, hvad det der det er. Vi kører lige den her. Og hvis I kommer til at bytte rundt på noget af alt det der, så er det nemlig, at det kommer til at se lidt skørt ud. Vi tager lige, skal vi se, det er den der. Bum, bum. Den der. Og så hopper vi lige herop. Tager vores fint her. På her, så skulle vi gerne have den der. Lige om lidt i hvert fald, så skulle den gerne komme på den der slange eller tool connector, den der imellem der. Det er nemlig den der, det er den det er galt med. Den skulle gerne komme på nu. Og jeg bøvl længe med at finde ud af det her, men den kan ikke komme på der, den der. Nå, vi er nødt til at det går da ikke særlig godt der. Nå. Vi er nødt til at tage den anden traktor i stedet for. Sådan der. Og færdig den her. Hold op med at drille mig for Silvan også. Sådan der. Så starter vi den.
prøver vi. Sådan der. Og fremad. Og det er nemt nok at gøre med, hvordan de slanger det, de skal ligge for dig. Nogle af dem de ligger nede under bunden, og nogle af dem de ligger ind over den der oppe i toppen. Se, nu kom den på der, kan I se. Og så gør den det her sjov her. Så der er et eller andet der, der ikke er rigtigt. Så den skal nok ikke hedde sådan, som jeg har gjort der. Så må man jo så prøve sig frem, og så for eksempel tage den her over igen, og så siger vi okay. Så bytter vi rundt, så siger vi 2 og 4 her i stedet for. Undskyld. Og 4. Op med at drille. Nå, det var da rigtigt. Og så trykker vi bare igen. Og så går vi herover. Og så trykker jeg på den der. Og så GS Vehicle Reload. Det hjælper ikke en pind. Så der er et eller andet af de tal her, der er et eller andet lort med. Hvorfor netop det så er, det ved jeg ikke, men vi kan selvfølgelig prøve at sammenligne. Så den connecter jo dertil, og den skal connecte til foran i stedet for. Hvis vi nu prøver på at sammenligne med en anden traktor. Vi kunne jo tage, skal vi se, en gang. Ja, vi kan tage min 8R her, så hiver vi den over, så kigger vi lige. Og så søg. Og så skriver vi bare det der. Og den hedder 2, 5, 1, 2, 3, 4. Nej, åh! Den hedder 2, 5, 1, 3, 4. 2, 5, 1, 3, 4. Åh, det kan være, det skal være. Sådan der måske. Det er lidt forskelligt, hvordan det lige skal stå. Men man må ikke bruge det samme tal 2 gange. Det vil den simpelthen bare ikke være med til. Sådan der. Og så trykker jeg lige på gennemgang. Og så hiver vi den der over. Så gør vi sådan der. Det hjælper jeg heller ikke noget. Det var da utroligt. Nå, men det kunne være, at vi skal prøve at hoppe ud af spillet. Og se, hvad der sker ved det. Nu skal den lige falde til ro, og så prøver vi lige at åbne den igen. Det kan godt være lidt rigtig møghamrende træls, det her. Men den kommer i hvert fald ikke med fejlen længere. Men det hjælper ikke noget, for det skal også se ordentligt ud. Så vi prøver igen. Fik jeg gemt noget deroppe, eller hvad? Det gjorde jeg ikke. Men der står der en traktor. Okay, så prøver vi lige at købe den der igen. Hvor blev den af? Den var der. Den der. Og vi bakker til Vaux. Nu må vi se, om det virker nu. Nå. Vi skal ikke frem, eller? Vi skulle ikke tilbage, vi skulle frem jo i stedet for. Sådan der. Det virker stadigvæk ikke. Det var da utroligt. Nå. Det vil den simpelthen ikke. Så må jeg i gang med at efterforske lidt, hvad de tal, de skal stå på. Ja, så tror jeg fandt ud af det. Det skal stå sådan her, nu skal jeg bare se. 4, 5, 1, 2, 3. Og jeg tror, at ja, det var også det, vi startede med faktisk, at rette det til. For der stod jo 4 hernede.
Jeg tror bare, det er fordi, jeg har faktisk en traktor stående herinde, som jeg havde købt, og så husker den det. Men når jeg kommer på nu, så kan jeg sige, at nu sidder den rigtigt. Så ja, det var lidt fejlrettelser til, når man skal konvertere. Jeg håber, I kunne bruge videoen. Det er godt nok meget specifikt, men jeg håber stadigvæk, at I kunne bruge videoen til noget. Så vi ses i det næste. Kan I have det godt indtil da? Hej med jer.